Hey guys, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag er det cute, selvom min YouTube-kanal handler om hestegymnastik, som Mika, og så lidt starstep og sådan noget. Og synge sange, som I ved. I dag skal vi spille Stitch Tower. Cute, bare lidt spille noget, fordi nogle af jer elsker at spille. Hvis jeg falder ned 3 gange her på den her Stitch-en, så får I, den første, der skriver Stitch i kommentaren, skal jeg nok subscribe til. Ja. Og så, det der Pinky Tower nedenunder kommer jeg også til at spille, hvis jeg taber 3 gange. Så ja, nu skal vi bare spille. Og husk at slå klokken til notifikationer til, så der I ved, hvornår det er, jeg lægger en ny video ud. Lille spilvideo. Så ja, det er det i dag. Kom nu, Luca. We all know, det er mit navn Banana Horse, at man bruger så jeg siger ja til alle, så kan I spille med mig. Lørdag, når der er opdatering i morgen, så kan I bare join 99 to the Forest. Gå hen til mig, og så er jeg der. For all my followers. Og jeg spiller med alle dem, jeg kan. Og I må stille mig alle de spørgsmål igen, så ja. Yeah. Vi er nået rimelig langt. Vi kan lige kigge op om lidt. Der mister jeg lige ret meget liv. Shit, kom nu, Lykke. Shit. Hvad gør man? Hop. Oh nej, shit. Yes! Der er ikke så langt op endnu, men der er ikke så langt op endnu, så derfor vi må ikke ryge noget nu, for så taber vi totalt noget, der har vedmål. Det vil være helt vildt, Nu er vi ikke færdige, nu skal vi spille Pinky Tower, når jeg har bællet 3 gange. Ja. Skal vi se, om jeg kan hele en gang til. Let's see. Ja, nu er vi færdige med den. Nu skal vi spille en Pinky Tower. Jeg har allerede fejlet 3 gange, så gør det i kommentaren. Men jeg prøver lige at spille. Ja, nu spiller vi Pinky Tower. Så YouTube-videoen er ikke færdig. Hvis jeg fejler 3 gange med Pinky Tower, der skal I skrive Pink i kommentaren. Og den første, der gør det, subscriber jeg til Stitch og Pink, så husk det. Ja. Det vil jeg gerne have, husker. Så ja, nu skal vi prøve, så vi kan gøre det. Pinky Tower, den er så nok måske nemmere, måske sværere, hvem ved. I kan jo se, at mine fingre ikke er der. Det er AI, er det ikke. Det er totalt meget ikke AI. Det er mig, der filmer, imens jeg spiller, som I kan se. Se, ja, hun røg ned. Det gør jeg ikke. Det er svært. Det er faktisk også sådan virkelig sjovt at spille. Så ja. If you follow me. Så ja, det vidste jeg ikke. Så på den måde, så ja. Så ja. Shit, nu dør jeg næsten. Jeg har stadig meget liv. Godt. Jeg har failet 0. Vi tager Pink. Nu har vi failet 1 gang. Ja, det er mig, Banana Horse, hvis I vil have mig. Så ja. Nu prøver vi igen. Og så fælder vi igen. So let's see what we do. Oh my god, jeg dør. Og jeg har spillet 99, så jeg nåede på 48 dage. Men så døde jeg åbenbart. Det er ikke min rekord, by the way. Så ja. Tak for at I så med den her video. Husk at slå klokken til. Det var så lidt ærgerligt, at jeg døde. Den er Robux til mig, hvis I er der mig. Så den er gratis tilbage. Ja, så husk
like og subscribe, slå klokken til, og så ses vi jo egentlig bare i næste video. Så ja, tusind tak for at I så med, og hej hej.